Jeg har været til Stor Hestedag, så alt hvad jeg har købt og fået til Stor Hestedag. Og hvis jeg kan huske prisen, vil jeg gerne sige den, og der er lidt til hest og hund. Jeg har kun købt én ting til hest, men det var så også sådan en stor ting. Jeg har blandet sådan en her sådan helt spand med godbidder, hvor der både er lidt med æble, urter og lakrids til 40 kroner. Og da jeg købte det, fik jeg så også den her kasket med. Og jeg har også købt noget at drikke, så det siger jeg til sidst. Og så var jeg med i sådan en skatteærk, hvor man skulle finde nogle bogstaver, og så fik jeg den her roset. Og jeg fik også en sidste år, da jeg deltog i den der snakkede skattejagt. Nu er det alle de ting, jeg har fået til hunde. Der var sådan 2 piger, der havde lavet en podcast, hvor de ville fortælle lidt om hunden, hvor man så fik en goodiepack. Alle de første, der hørte den, eller sådan var op og se det rigtigt, de fik sådan en her goodiepack. Og ja, 2 sekunder. Jeg kan lige starte med den første ting, som min hund den sidder og æder. Det var sådan en her. Har du fået sådan en? Og der er lidt blandede ting hernede. Jeg tænker, jeg kan hive den første ting op nu. Så det er sådan noget shampoo, som dufter sygt godt. Der står valpeshampoo. Men hun kan godt bruge det alligevel, selvom hun ikke rigtig er valp. Og det dufter sygt godt. Det er et eller andet hundefrisørs økologiske valpeshampoo. Og det gør en hundens pels sådan rigtig blå og fluffy. Ja, det kan hun godt bruge alligevel. Så er det næste ting. Så fik jeg sådan et her legetøj med. Sådan en hårkam ting. Ready? Ja. Yeah. Det fik man egentlig også bare. Så er der 3 ting tilbage, og så er der et eller andet hudpleje skincare. En eller anden sådan sprøjte. Jeg ved ikke lige sådan. Ja. Og jeg kan ikke lige sådan. Ja, jeg skal lige læse, hvad det er, før jeg bruger det på hende. Så er der bare det sidste. Der var sådan nogle her godbidder. Jeg kan ikke lide dem. Men jeg skal bare lige have lukket hende til at smage på dem. Det bliver hun ikke gad smage på dem. Så hvis jeg får hende til at smage på dem, tror jeg godt, hun kan lide dem. Hun plejer godt at æde sådan noget her. Der smager det sådan. Og så nu tager jeg så den sidste ting op. Jeg vide, hvad jeg trækker op. Ej, se endnu en pose godbidder, som hun ikke gider at smage på. Så det var meget fedt. Og nu kommer det til at være alt, hvad jeg har sådan købt og sådan drikke og spise. Jeg købte en fransk hotdog til 45 kroner. For det var det billigste, jeg kunne finde af sådan mad, jeg godt kunne lide. Der var billigere ting, men nu var det det, jeg havde lyst til. Så købte jeg en iskaffe til 50. Så fordi mig og min bedste veninde havde årsdag i dag, så